Hej, Tyr. Så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her video til Tyr, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil altid anbefale at se din ascendant og månevideo, fordi nogle måneder, der vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også benytte mig lejligheden af at sige tak til Energiernes Hus for det fine arrangement, de har sat på benene her i januar måned, for at jeg kunne komme med min tarotkorte og fortælle lidt om det. Og ved du ikke, hvad Energiernes Hus er, så kan jeg lige starte med at fortælle, at det er et sted for spirituelt interesserede alternative behandlere i Avning og på Djursland. Nå, lad os komme i gang med din læsning, for du er sikkert rigtig spændt. Det første kort, du har fået, det er det her kort, og det symboliserer, hvordan hovedenergierne er her i februar måned. Du er on fire. Det er ligesom ligegyldigt, hvad du berører eller har gang i, så lykkes du bare. Det har været en svær tid. Det har nærmest været som om, at du ikke rigtig har kunne få ild til hjernen. Du har ikke kunne tænke klart. Men nu begynder lyset altså virkelig at gå op for dig. Vi har cirklen her. Og cirkler symboliserer afslutninger af cykluser. Så den her afslutning af de her svære tider, du har været i, jeg kommer ind på det om lidt, det er altså på sin afslutningsfase lige nu. Vi har sommerfuglene her, og sommerfugle for mig symboliserer altså, at universet i den grad har deres energier med, så de ønsker altså at booste dig frem. Og der er altså vækst og vitalitet til dig her for februar måned, og overordnet må jeg sige, at energierne er virkelig positive for tyren. Men det har også været en svær tid, fordi de syv svær fortæller mig altså, at tiden op til i dag, der har du altså været udsat for svindel, bedrag eller snyd. Der er nogen, der har svigtet dig. Der er nogen, der ikke helt har talt sandt. Måske handler det om arbejdskontrakter, du ikke har fået den løn, som I havde aftalt. Eller det arbejde, som du startede på, at det var i virkeligheden slet ikke det, som de har givet udtryk for. Det korte og det lange, det er, at du virkelig føler dig taget ved næsen. Og det har gjort, at du har været i en fase, hvor du virkelig skulle mærke indad og sige, hvordan får jeg fordøjet det her? Hvordan kommer jeg videre? Og du har været så meget låst i den her fase, at du ikke har set de energier, de muligheder, som der egentlig har ligget lige foran dig. Men ved, at den her fase, den er slut. Nu er det på tide at kigge nye veje, fordi døden han kommer. Døden han kommer med den her nye begyndelse. Han kommer i øvrigt også med en afslutning på alt det her træden vande. Alt det her, hvor du skal kæmpe, slås og kæmpe med næb og klør, skulle jeg til at sige, for at få tingene til at hænge sammen. Uanset om vi taler om økonomi, eller om vi taler om partnerskaber, eller om hvad vi taler om, for det er forskelligt for jer alle sammen, så kommer han og lukker døren til det gamle, og hjælper dig med at komme videre, hjælper dig med at få tændt lyset i dit indre. Og du kan næsten fornemme, hvordan solen er på vej op, så ved, at det værste er overstået. Nu begynder de nye tider. Nu kommer guldet. Og det bringer os videre til syv mønter. Syv mønter kommer med en masse muligheder, og en masse muligheder rent økonomisk. Så åbn dine øjne, se hvad der er på jobnet, hvis du står uden arbejde. Måske du er blevet headhunted af et firma til en ny stilling. Måske du har kastet din kærlighed på et særligt projekt. Det behøver ikke at have noget med økonomi at gøre, som du nærer en masse omsorg for. Vi har de to tvillinger her, og de står og er ved at lave en trylledryk, hvor de
virkelig får gang i finanserne og alle de her positive energier. Så husk at tale med universet. Fortæl, hvad er det, du har brug for, fordi så vil de altså hjælpe dig. Jeg ved ikke, om du næsten kan fornemme den her cirkel, som er det kunne næsten være den lukkende cirkel her. Så igen det her med, at du virkelig er i en periode, hvor du får lukket de her huller, du får sluttet de her cykluser, så noget nyt kan begynde, nye begyndelser i det hele taget, tyrens budskab for februar måned. Vi har vækst, vi har nye begyndelser, og vi har virkelig positive tanker. Dine tanker i den grad spirende, hvor du før har været lidt mere låst fast i dine tankeprocesser. Og så har du fået bærenes konge. Prøv lige at se en lækker steg, vi har her. Så for mange vil det simpelthen handle om lægengymnastik. Der er skruet lidt ekstra op for alt det sjove. Når vi har bærenes konge, han er charmerende. Han er den her mand, han er ikke bange for, hvis han ser en eller anden film eller dokumentar og lader tårerne fosse ud af ham. Han mener, at når man viser sine følelser, så er man i sit stærkeste S. Han er enormt stærk, og han er familiens beskytter. Han er utrolig omsorgsfuld, og han er utrolig galant. Så måske det symboliserer dig i den her måned. Måske det symboliserer din partner. Måske er det din chef, som er særlig givende og følsom i februar måned. Men hvorom alting er, så kommer det i hvert fald dig til gavn. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, kære tyr, det er, at jeg har trukket en krystal, som du kan styrke dig på her for februar måned. Og du har fået en malakit fremgang. Der sker et positivt skift i strømmen af guddommelig støtte. Så ved, at universet i den grad booster dig med energier, med positive tanker og healing her for februar måned, og du fortjener det så meget, så åbn dit hjerte, tag imod med kyshånd. Det var, hvad jeg havde til dig i den her måned. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Jeg bliver så glad. Send mig en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers ses vi i marts måned til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej hej!